Hov. Du er vist ikke klar over, hvor besværligt det er at producere aluminium. Aluminium kommer fra jordtypen bauxit. Det bliver hentet i Australien og bliver transporteret 30.000 km til Island. Der bliver der ført 280 gigajoule gennem jordtypen for at udvinde aluminiumet. Dette svarer til energien i 16 ton sukker. Som spildprodukt dannes rødt slam, som indeholder giftige tungmetaller, og i øvrigt er det også meget basisk. Det vil sige, at hvis du kommer i kontakt med det, ætser det din krop. Udover det røde slam dannes der 83 ton affald per ton ny aluminium. Slammet har sin ulækre farve grundet et højt indhold af jern. Se, hvis vi nu begyndte at genanvende det her aluminium, så vil vi opnå bæredygtighed. Bæredygtighed er, når miljø og menneskers behov dækkes uden at skade fremtidige generationers behov. For det første vil vi ikke skulle hente bauxitten fra jorden. For det andet vil vi spare 97% strøm. For det tredje vil vi spare 81 ton affald. Og for det fjerde vil der ikke blive dannet rødt slam.